God aften og velkommen til Informationens Aftennyheder. Klokken er 9:30, og mit navn er Arve Steffensen. Vi starter ud med en lidt rystende nyhed. Statsministeren selv er blevet afsløret i at have en flaske ketchup på hans værelse, da politiet udførte en razzia på ministernes værelse. Det, der er sket nu, det er, at vores justitsminister og vores politidirektør har været over for statsminister og fundet ketchup på værelset, hvilket er grotesk. Hvor er alt respekt? Frederik, har du noget at sige til den her sag? Intet? Ikke så længe sagen kører. Så den er stadig under lavning, eller hvad siger man sådan noget? Den kører stadig. Den kører, så det er det, jeg mener. Sagen kører stadig. Ingen kommentar til det imens. Vi fik også fat i en kommentar fra justitsministeren Lene O. Hej Lene. Hej. Har du en kommentar til den her sag som justitsminister her? Jeg vil gerne sige, at jeg har en kommentar, men jeg vil også sige, at så længe sagen kører, så er vi nødt til lige at vente med at udtale os nærmere. Så I får en grunduddybende kommentar, når vi lige er færdige. Altså, så du mener ikke, at der skal være flere retssager til f.eks. hos vores Og det har slet ikke været inde i billedet lige nu, at der skal være nogen retsætning der. Men vi kører videre med de fund, vi har gjort nu, og så skal I nok køre nærmere. Men det kan være, at det skal overvejes, at alle de højt rangerede personer i samfundet også skulle renses eller tilbage. Altså jeg tænker, at der skal være en begrundet mistanke for, at man gør noget. Og det er derfor, vi har gjort noget nu. Så hvis der skal være en rensagning hos højtstående personer, så er det fordi, at der skal være nogle begrundede mistanker. Tak skal du have. Hvorvidt statsministeren skal betale en bøde er endnu uvist, da politiet ikke er færdig med sagen. Der har i går og i dag været meget snak om Basse og Bodys bageri, på grund af, at der har været eventuelle æg i deres vandbakkelser, men også især på grund af deres meget kontroversielle måder at sælge varer på. Vi har uploadet en mindre dokumentation af sagen, som kan ses på Facebook. I dag fik vi også et klip fra en anonym indsender, hvor de prøver på at sælge inde i MRB's café. Og så? Må jeg sige, at der var... Ikke herinde. Det blev i dag vedtaget til regeringsmødet, at dette ikke er lovligt, og man skal altså have en tilladelse af vedkommendes virksomhed. Café Koshen gik konkurs allerede i går aftes, og mange flere virksomheder er tæt på at gå den samme vej. Vi har fået arbejdsminister Jeppe Sangil til at snakke om situationen. Og hvordan synes du, at det går med virksomhederne her? Jeg synes, virksomhederne her i Frolandia klarer sig super godt. Der er virkelig nogle virksomheder, som bare tjener kassen og ved, hvordan det skal gøres det her. Så jeg er ret imponeret over, hvordan de klarer sig. Ja. Hvorfor tror du, der er nogle firmaer, der går konkurs? Jamen altså, man kan jo sige, at det er jo første dag her i Frolandia. Og ja, for nogen der er det helt nyt at prøve at drive en virksomhed. Og der er nogen, der har bare mere succes med end andre. Og der må vi så at sige, at der er nogen, der bukker under for, at der er nogen, der har lidt bedre fif til, hvordan man gør. Så der er desværre et firma, der er gået konkurs. Og ja, det er synd for dem, men vi prøver at gøre det bedste for, at de andre virksomheder fortsætter. Tror jeg, at I i regeringen kunne have gjort en forskel? Altså, også i regeringen havde nok forudset, at ikke alle virksomheder vil holde hele ugen. Og vi er selvfølgelig ked af, at der er et virksomhed, der gik ned, men ja, vi fokuserer på alle de andre virksomheder, som det går godt for. Og vi har et utroligt godt samarbejde med vores revision og banken, og de gør også et fantastisk arbejde for at holde regnskab med virksomhederne. Så det er især en stor tak til dem, for det går så godt. Tak for det. Til regeringsmødet i dag blev der også især snakket om rengøring i køkkenet. Virksomhederne skal være enige om, hvor de har deres pladser, og så skal de gøre rent der. Staten snakkede også om, at der har kommet overskud på 3.000 sela. Det blev også vedtaget, at man skal betale energiafgift i alle virksomheder, som lyder på 100 sela, hvis man bruger mindre end 10 kW i timen, og hvis man bruger mere, er det 200. Befolkningens gennemsnitshøjde har i dag været betydeligt lavere, da vi har haft besøg af børn fra 0. til 6. klasse fra en lundeskole. Grundlaget for besøget har været at få indsigt i, hvad vi laver her i minisamfundsugen, og så har de været i praktik hos forskellige virksomheder. Mange har også vejledt og akkompagneret børnene, og Nanna Havnstrup siger selv, at det har været en hyggelig dag for begge parter, og vi har alle sammen fået meget ud af det. Børnene har været vidt omkring, og har endda fået lov til at anholde statsministeren. Og nu til vejret. Værsgo, Rasmus. Velkommen til vejrudsigten. Det har i dag i Frolandia været rigtig skodvejr. Det har regnet hele dagen, og det regner sådan set også nu.
Men det forhindrer ikke vores flittige arbejdsløse i at give den gas i træet sammen med Carsten Langdal. Og hvis vi lige tager et kig på vores 2-døgns schema her, så kan vi se, at det også skal regne i morgen onsdag og i overmorgen torsdag. Altså, lortevejr over Frolandia. Tilbage til Arvid. Tak for det. Det var alt fra informationen i aften. Se med i morgen, hvor vi får besøg fra borgmesteren fra Varde.